skal op. Op og finde den, så den bliver lidt bedre ud af lidt højt. Så kan du bakke af. Sådan. Nu springer han korrekt. Her er du kan stille op på højre, så højre. Sådan, det er væk. Husk at være blød i hånden, når du har taget igennem, så er det blød. Ja, så er det blød igen. Og bare følge. Sådan. Du kan godt smadre her, Tine. Og du kommer til at blive lidt for højre. Ja, og så er det, at han stopper op, så bare kan han simpelthen så rart. Lige på hånden, det er også, som det er godt. Og så skal du okay, du har en højre måde til, så springer jeg alligevel, så det kommer ikke til at komme ind. Hvis du havde den energi, du har reddet her, så har han stoppet det. Men der har man rigtig ramt det mindste nok til. Nu har jeg taget igennem væk på hånden igen. Og bare fordi støtten, det vil sige, at du bare kan mærke det, uden at tage i. Hvis så lægger herren den så rutineret, så han tager afstanden til.